Janne Kvitlik, du er tidligere kvindelandstræner og nu ekspert på TV2, men ikke mindst også træner i Odense på HC. Hvad er det for et EM, vi har set fra Danmarks side i den her omgang? Jeg synes, det er meget flot EM. Et EM, hvor vi jo kom rigtig, rigtig godt ud af den indledende pulje og fik masser af selvtillid, og det tror jeg var rigtig, rigtig vigtigt for det hold her i den opbygning, som de er i. Og så kommer man over i en mellemrunde, hvor man møder jo tre rigtig, rigtig dygtige hold og taber godt nok til Norge, men det var sådan et eller andet sted forventet, og vi når jo alligevel at presse Norge rigtig godt, og så vinde de to sidste kampe, synes jeg var meget, meget flot. Og så bare sådan hele udviklingen på spillet, synes jeg har været fantastisk. Altså sådan fra kamp 1, hvor jeg synes, at vi sådan, vores forsvar sejlede lidt rundt i nogle perioder, og til kamp 2, hvor det også var det samme, men man begyndte sådan at få stabilitet på det. Og så frem til den der kamp mod Rumænien, hvor at forsvaret bare fuldstændig fungerer 100% stort set. Inden kampen mod Rumænien, havde du troet på dem? Ja, det havde jeg både mod Rusland og Rumænien, var jeg sikker på, at vi vinder. Vi vandt så ikke over russerne, men jeg synes, at det var tegn på, at russerne var meget slidte, og Rumænien har lige knap så stærke hold, som jeg synes, de havde, da de spillede OL-kval sidste år, eller i år. Så jo, jeg synes, det så rigtig, rigtig godt ud, og heldigvis kunne holde leve op til det, og det er kvæg, at de, synes jeg, de to trænere har gjort et godt stykke arbejde, og ikke mindst spillerne, det har set rigtig, rigtig godt ud med holdet. Nu står Danmark i en EM-semifinal og skal møde Holland. Hvad er det for et hold, man skal op mod? Jamen, det er jo et meget teknisk godt hold, og et hold med mesterskabserfaring. De har været nu i to semifinaler herinde for hvad er det, et års tid. Så det er et rutineret hold, og jeg synes, de er meget dygtige teknisk. Polman, som spiller over i Esbjerg, Laura van der Heijden, der spiller i Esbjerg, og Nykke Groth, der er spillet op i FC Midtjylland, det er altså meget, meget dygtige spillere. Og så krydret med en meget, meget dygtig målmand i Tess Vester, som jeg synes har stået fantastisk til det mesterskab her. Og de har en Louis Abing, som er meget, meget dygtig forsvarsmæssigt. Så jeg synes, det er et meget bredt hold. Hvis man sammenligner dem lidt med Rumænien, så har de Niago, som virkelig sådan stikker ud. Men her på det hollandske hold, jeg synes, at de har mange stjerner og er meget brede. Så det er et lidt andet og et stærkere hold, vi kommer til at møde i semifinalen. Nu er det danske Helle Thomsen, der står i spidsen på Holland. Er det en fordel eller en ulempe for Danmark? Jeg synes, det er en udlempe. Altså, der er ingen tvivl om, at Helle har et rigtig, rigtig godt kendskab til danskerne, og det bliver selvfølgelig hendes udfordring at få alle de informationer puttet ind i hovederne på sine spillere. Men at der er nogle situationer på nogle af vores spillere, altså danske spillere, som hun helt klart kan bruge i forhold til, hvordan de angriber, og også i forhold til, hvordan man dækker op. Hvad skal være Danmarks vigtigste våben i morgen mod Holland? Det skal igen være vores gode forsvar, så vi skal virkelig banke løs på de der hollænder, fordi jeg synes, det er fine spillere, men jeg tror ikke, de tåler så mange tæsk. Så vi skal banke igennem, og så skal vi håbe på, at vi får scoret rigtig mange mål på kontra. Det er vigtigt at få spillet et struktureret angrebsspil, der gør, at vi ikke laver for mange fejl, fordi hvis der er noget, Holland er dygtig til, så er det deres kontrafase. Tør du gætte på et resultat? Jeg synes, det er svært. Jeg tror, det er en meget, meget 50-50 kamp. Så en uafgjort, og så måske noget for længe spiltid? Nej, lad os nu se. Jeg tror, det bliver afgjort med nogle små marginaler til sidst. EM's største overraskelse fra Danmarks side, hvis du skal prøve at sætte lidt ord på det? Jeg synes, det er Mette Tranborg. Har spillet rigtig, rigtig godt i det mesterskab her, og i en alder af 20 år er kommet ind på den scene her internationalt, og har vist, at hun er blandt de allerbedste. Det synes jeg har været fantastisk at se, at hun har dækket så godt op, som hun har gjort. Så har hun også begyndt at få sit angrebsspil med, har været skarp i de sidste kampe her, så det lover rigtig godt, både i forhold til landshold, men også i forhold til HC Odense, når hun til næste år træder ind på den scene. Apropos HC Odense, der er også en Stine Jørgensen og en Katrine Heindahl på vej. Er du positiv over for det, du har set ved det her mesterskab? Meget. Jeg synes, at Heindahl har kommet ind i de få spilminutter, hun har fået. Der synes jeg, hun er kommet ind og gjort det rigtig, rigtig godt. Og Stine Jørgensen, det ved vi jo. Hun er jo også rigtig, rigtig dygtig. Så er det rart at se, en Altea Reinhardt er kommet ind og på en af hendes spidskompetencer og taget de der straffekast. Tak for det, Jan.